Jamen, jeg ser virkelig frem til den tid, der kommer nu. Og jeg er fuldt opladt til gymnasiet nu. Det er som om, at det her år det har bare stimuleret mig. I forhold til bare at vide noget og komme til at lære noget. Så jeg tror, at det bliver nogle rigtig, rigtig gode år, hvor jeg kommer til at lære en masse. Det glæder mig rigtig, rigtig meget til. Første halvår var lidt kaotisk. Vi skulle igennem det her grundforløb af den her nye reform. Vi skulle igennem noget, der hedder AP, almindelig sprogforståelse stod det for, og noget NVG. Nå, vi tager lige vores mobilnummerleje her til at lukke af. Okay, jeg starter lige med min nummer. Kan det en dag webbe? Jeg synes generelt, at lærerne er rigtig gode til at få en til at føle sig velkommen. Jonathan. 50. 50. 91. I gymnasiet bliver du nødt til at vise læreren engagement, og at du har lyst til det, læreren nu står og fortæller dig. Halvanden side. Det giver gode point, og man finder hurtigt ud af de der mønstre med lærerne, hvor kan man lige få de ekstra point, og hende og læreren kan godt lide, at man tager notater, og ham her, han elsker sgu, at man rækker hånden op og så videre. Dem finder man meget, meget hurtigt ud af. Gennem en skur hurtigt lærernes sådan elsker, elsker ikke parametre. For sådan nogen har hver lærer. Jeg ved ikke, jeg tror nemlig også, at jeg har fundet lidt op på nogen her. Det er sådan noget, vi klargør nu, at vi elsker. 7, 8, Bernal, forstående! For mig var det altså bare ikke den der eventyrverden, der åbnede sig. Den prøvede jeg sådan at finde ret hurtigt. Og søgte en masse steder hen, elevråd og diverse udvalg osv., hvor jeg ligesom kunne finde noget af det her eventyr, som jeg godt kunne lide. Velkommen til vores andet morgenmøde her i år. Det var fantastisk, men der var gang i så meget. Folk havde idéer til masser af ting på hvert elevrådsmøde. Der var faktisk rigtig, rigtig godt gang i det. Og så blev det faktisk skideskægt at være elevrådsformand. He broke down on the ward and lay down in a pool of urine. And what caused this breakdown? What, sir? What caused this breakdown? What caused? What was the reason for this breakdown? Because he was on the edge of... What pushed you to that edge? Oh, yeah. sorry, I can't answer that. No? Hvor vi work for CCS. Ja. Det var det der med konsekvenserne var. Ja. Så måtte de sælge sin arbejdskraft til slave. Og det førte ligesom til et politisk uro i Rom, fordi det skete jo. Ja, der sker jo det her. Før de så ejede de deres eget landbrug, nu kunne de ejes løbet. Så det var godt sådan, det bliver politariet. Ja. Nu møder jeg bare den der mangel på, det eksotiske mangel på, at vi er lidt forskellige. Det er kraftedme konservativt anlagt. Røv til bænkundervisning, og det er bare, hvad gymnasiet er, langt hen ad vejen. Røv, kedelig røv til bænkundervisning. Det er sådan en røvkedelig menu. Det er en kedelig restaurant, vi sidder på, os gymnasieelever. Der er verdens kedeligste grå, udtørrede kiks på den menu. Og det er det eneste, vi kan sidde. Og vi sidder og tykker de her kiks, og vores mund tørrer ud af det. It doesn't stand.
på dansk står den. Gør det ikke på engelsk. Jeg snakker til dig. It's the same thing as we see in the beginning with Brian, who has this Men trods alle de her kedelige og trivielle timer, så er der altså alle de her fester. Og det er ligesom det, man ser frem til. Hvor man ligesom kan få et afbræk for alle de her timer. Sige til jer, at lektien skal læses. Og nogen har ikke bøger med, og der er sådan lidt kaos mange gange. Altså, jeg vil da sige, at det er en gratis gave i form. Det synes jeg da. Ligesom det er en gratis gave for os at have alle jer. Det er jo bare fantastisk. Så det var meget, meget alvorlig snak. Og nu skal vi videre til det faglige. Og det er noget, som... Man kan sgu ikke nå at lave alle lektier. Jeg kan ikke i hvert fald. Der er en pige i klassen, der brugte 17 timer på lektier. Jeg bruger 7 timer allerhøjst. Jeg har ingen mulighed for at kunne gøre det overhovedet. Nogle gange kan jeg simpelthen føle, at det er helt langt ude, hvad de kræver ind. Lærerne er iskolde over for, om vi kan nå det. Fordi at de har en lov, som de skal følge. Vi så ikke på at vide, hvornår vi skal møde. Vi står derinde. Vi står på fronten. Altså, jeg skal møde kl. 8. Og det så ikke så tidligt. Du skal være der til hver time. Ja, hvad siger du? Altså, hvis der ikke står nogen angivet fremværstimer, så er det bare en fejl i salgssystemet. Det er bare fordi, de ligger ekstra timer i perioden. Men det giver jo ikke mening, fordi den er på 4,1, den anden er på 13,41 lige pludselig. Hvordan kan den være steget, når jeg har været til Jonathan. Vi skal se lidt på dit fravær. Er det ikke nogen overraskelse for dig? Nej, det er det vel ikke. Det ser ud som, tanden er vokset noget igen. Det var ikke meningen. Hvad ligger der bag? Det er ligesom om, jeg mangler at blive tiltrukket af stedet på en eller anden måde. Ja. Så efter at jeg har stoppet der med elevrådsarbejdet, så kan jeg mærke, at der er ikke den der magnet, som der har været for at komme hen, den der iver for at komme hen og opfylde et eller andet behov eller noget. Den er ligesom forsvundet på en eller anden måde. Jeg synes meget undervisning et eller andet sted er... Den er rigtig kedelig, og jeg synes, den er gammeldags på rigtig mange måder. Kan du give et eksempel? Jeg ved ikke, jamen... Jeg synes, det er synd at prøve at lære et sprog på en niveau, hvor det hele det foregår ved tavlen. Det der med, at man ikke... Det er ligesom om, undervisning stimulerer ikke en på en eller anden måde. Langt den vejen, så... Og føre læreren sig sådan, at okay, det er elevernes eget ansvar ligesom at være med her. Og vil eleven ikke det, så er jeg sgu også ligeglad til underviser bare for de to første rækker. Mm-hmm. Så det bliver til en dårlig time? Altså. Ja, helt klart. Men der er for mange af dem. Hvor mange procent er der af dem? Hvor mange procent er det? Jeg synes, der er 75% af dem. Mm-hmm. Så jeg havde tænkt på, at jamen, kan det være fordi, at det er et dårligt gymnasium? Skal jeg skifte gymnasium? Er det bare det? Det er så glad for at gå i klassen, og har været glad for at gå på skolen og de aktiviteter, så tror jeg også, hold fast i det. Prøv at fokusere på de fag, du er god til, og så i hvert fald få læst det og få ligesom nogle gode oplevelser ved at være omkring dem. Mm. Jeg tror også farligt at opgive de andre fag. Man kan også godt se, at der er noget lidt selektivt over tallene her. Mm. Og nogle af fagene skal du til eksamen i her. Den onde cirkel er på vej til at vokse så stor. Mm. Og som bliver ved med at vokse, så... Jamen så, du risikerer at blive smidt ud jo, altså. Nu har du fået en advarsel, vi har haft en snak her jo. Så hvis det løber fra dig, så risikerer vi at sige, jamen du er kommet for lidt, til det kan fortsætte. Så min plan er at søge ind på Dansk Designskole.
Så jeg skal i hvert fald have studentereksamen. Det er så ikke baseret på nogle karakterer, men jeg skal have studentereksamen. Det vil sige, jeg skal igennem. Så et eller andet sted står der rimelig meget på spil, jo. Og jeg synes, det er utroligt synd, hvis du holder op. Specielt hvis ikke du har en anden plan. Det andet er jo, at du melder dig ind og kræver lidt mere. Altså, overfor nogle læger siger lidt om, hvad du gerne vil have. Og prøver at være med, selvom det på nogle punkter er svært. Du er nødt til at gøre noget selv, jo. Okay? Det siger vi. Jamen, jeg skulle igennem, jeg skal igennem. Jeg gider ikke at være der, men jeg må ligesom finde nogle måder at have lyst til at være der på.